Det, som jeg står med her, det er vores fastlægger spiseborde, og de får i to forskellige størrelser. Der er den, som jeg står med her, som hedder 80x120, og så får den også i et stort bord, som hedder 90x140. Og det er sådan set meget, meget let at montere. Stængerne her, det er faktisk samme stænger, som vi bruger til vores mega stænger til forteltet, så det er super, super stolidt og meget, meget holdbart, når man først har fået sat det op. Sådan her sætter man det lige i, sådan, og så kan man rejse det op. Det vi lige kan sige her, inden vi rejser det op, det er faktisk her, der er sådan nogle skruefødder her på alle fire ben, så det vil sige, at selvom terrænet måske skulle være lidt skævt, jamen så har man i hvert fald mulighed for at få bordet til at stå lige. Hvis man ellers rejser det op her, sådan her, jamen så kan man se rigtig pæn overflade her i sådan en grå, mørkegrå farve her, og bordet her, det er ikke let. Sådan et bord som det her, 80x120, det vejer 17 kilo, og belastningen på det, det er faktisk sådan, at det kan holde helt op til 170 kilo. Så selvom man holder fast og danser på bordene, eller hvad man nu gør, jamen så holder det rigtig, rigtig fint, sådan et bord her. Og det har en lille bitte smag, en svag bugning her fra midten og ned til hver side, og det er sådan set fordi, at hvis man nu har det stående udenfor, eller hvis man spilder et eller andet, jamen så vil det løbe af og ikke blive liggende på bordet. Så det er helt normalt, at den har den her lille, lette bugning ud til hver side, og det kan godt være, at det ser voldsomt ud, når man lige får den første gang, men ellers det jævner sig ud, når man lige har par bord slået op i et stykke tid. Så det er vores spisebord fra Isabella. Super lækre, tunge spisebord, så det er noget, man der er beregnet til fastlægger, fordi at, som sagt, så vejer sådan et bord som det her 17 kilo, så, men man kan sagtens bruge det til rejsebord også, hvis man har masser af frivægt i sin campingvogn. Så spisebord fra Isabella i en super god kvalitet og rigtig, rigtig holdbar.